TV-avisen Nyhedsoversigten. Den amerikanske regerings såkaldte stjernekrigsprogram vil for første gang indgå i nedrustningsforhandlingerne, når USA og Sovjetunionen mødes i Genève til januar. Samtidig siger kilder, som står den amerikanske hær nær, at præsident Reagan allerede i dag har givet forhåndsindrømmelser til den sovjetiske chefforhandler, udenrigsminister Gromyko, forud for mødet i januar. Ifølge forlydnerne skal Reagan have tilbudt et midlertidigt stop for opstilling af atomraketter i Vesteuropa, og også et treårigt stop for afprøvning af våben i rummet. Det har længe været den sovjetiske præsident Tjernenkos ønske at få disse forhåndstilsagn, før han ville gå med til nye, egentlige nedrustningsforhandlinger. Den palæstinensiske befrielsesorganisation PLO har indledt sin kongres i Jordans hovedstad Amman under forsæde af PLO's leder Yasser Arafat. PLO's kongres holdes under stærk spænding og i dyb splittelse. En række grupper inden for PLO boykotter kongressen og bliver hjemme på deres syrisk kontrollerede område. Det er lige akkurat lykkedes for Yasser Arafat at samle 2/3 af medlemmerne i kongressen. Det er det minimum, der skal til for, at kongressen kan være beslutningsdygtig. Jordans kong Hussein har budt kongressen velkommen og har foreslået, at Jordan og PLO sammen skal gøre et forsøg på at få skabt fred i Mellemøsten. Men opfordringen har fået en kølig modtagelse på PLO-kongressen. Lederne fra 64 ulande udtrykte i dag tilfredshed med, at det lykkedes dem at indgå en ny 5-årig aftale med EF om handel og om udviklingsbistand. Det er den såkaldte Lomé-aftale, der er opkaldt efter hovedstaden i den afrikanske stat Togo, hvor aftalen blev underskrevet første gang. Aftalen fastsætter en samlet hjælp fra EF på ca. 75 milliarder kroner til de 64 ulande, som ligger i Afrika, i Karibien og i Stillehavsområdet. Selvom ulandene udtrykte deres tilfredshed om, at det lykkedes at få en aftale i stand, så var der nu alligevel skuffelse over beløbets størrelse. Ulandene mener, at det er for lille, men det var det bedste, der kunne opnås under forhandlingerne, som har stået på i 413 dage. Ulandene mener, at hjælpen snarere burde have været omkring 90 milliarder kroner i stedet for de 75 milliarder, som det altså blev. 3 soldater, 2 fra Nordkorea og 1 fra Sydkorea, er blevet dræbt under en skudepisode i dag, da en sovjetisk turistguide hoppede af ved grænsen mellem de 2 koreanske stater. En repræsentant for FN-kommandoen i Sydkorea siger, at op mod 30 nordkoreanske grænsevagter skød efter russeren, da han pludselig brød ud fra en gruppe turister og flygtede hen mod en gruppe FN-grænsevagter. Ifølge FN-talsmanden skød FN-vagterne tilbage i selvforsvar og dræbte 2 nordkoreanere. 1 sydkoreaner blev dræbt, og en amerikansk FN-soldat blev såret. Folketinget har i dag vedtaget, at staten skal fordoble de privatindsamlede beløb, som kommer ind til de hungerramte afrikanske lande. Der var debat om sagen i Folketinget i dag. Den blev ret ophedet, før tinget blev enigt om sagen. Den skarpeste ordveksling fandt sted mellem SF'eren Steen Gade og udenrigsminister Uffe Ellemann Jensen. Gade mente, at regeringen først havde taget sig seriøst af hungerproblemerne, efter at TV havde vist billeder af sultne børn, der var ved at dø. Udenrigsministeren betegnede Steen Gades udtalelser som usande, som politisk plat og som ærerørige. Hovedstadsområdets drikkevand er tilsyneladende ikke i fare for at blive forurenet fra den nedlagte Stengårdens losseplads i Hvalsø Kommune. Det fastslår i hvert fald en rapport fra både kommunen, Vandkvalitetsinstituttet og Geoteknisk Institut. For 9 måneder siden blev der fundet rester af fenolaffald på lossepladsen, og det førte til en frygt for grundvandet, men denne frygt er foreløbig ubegrundet, siger rapporten altså nu. Kommunen har nu bedt politiet om at undersøge, hvilke virksomheder, der ulovligt har smidt giftigt kemikalieaffald på lossepladsen. Og så har vi en nyhed fra næsten helt vores egen verden. Danmarks Radios nyudnævnte korrespondent i Fjernøsten, Hans Morten Rubin, der tidligere var chef for TV-avisen, skal i stedet for at være korrespondent i Fjernøsten, være chef for en af de nye storkøbenhavnske TV-kanaler, Kanal Plus. På et pressemøde i dag sagde Hans Morten Rubin, at den nye kanal var som et lys for enden af tunnelen i den danske medieverden,
fordi den er et godt bud på at få brudt Danmarks Radios monopol, sagde altså Hans Morten Rubin. Kanal Plus ejes blandt andet af Nordisk Film, af Gutenberg Hus og af Aller. Og til slut har vi så vejrudsigten. I morgen får vi opfriskende vind til stiv kuling over de sydlige egne, en overgang hård kuling fra sydvest og vest og vekslende skydække med byger. De højeste temperaturer bliver omkring 8 grader. Søndag får vi op til stiv vestlig og nordvestlig kuling. Om dagen bliver det op til 7 grader varmt, og nattemperaturerne når ned under frysepunktet. Der kommer byger og muligvis også slud. Det var nyhedsoversigten. God weekend. Disse to sølvgenstande er beholdere til krydderier, de såkaldte besaminbøsser. Besaminbøssen indeholder sødduftende krydderier som nellike og lavendel og bruges ved Havdala-ceremonien. Det er en lille højtidelighed i et jødisk hjem lørdag aften, når sabbatten ophører. Alle deltagerne i ceremonien lugter til besaminbøssen for at bringe duften af den festlige sabbat ind i den nye uge. En sådan bøsse kan have forskellige former, f.eks. som tårne eller frugter. Disse to er tårnformede. Den lille bøsse har kvadratisk grundrids, og siderne er i sølvfiligran. Foroven er der en lille klokke, og i hjørnerne er der fire vimpler. Den er fra det 19. århundrede. Den store bøsse har to etager med adskillelse, så der kan lægges forskellige krydderier i den. Besaminbøssen afsluttes i et slankt spir med tagstensmønster og øverst et splitflag. Den er fremstillet i slutningen af det 18. århundrede, formentlig i England. Radioens program 2 har i øjeblikket dansk musik for violin og klaver. Program 3 sender telefonquizzen Plader på spil, og vært i natradioen er Allan Klitgaard. Og i morgen begynder vi kl. 15 med Sportslørdag. 18.15, den engelske komedie, Mig og min pige. 18.40, før søndagen. 18.50, ude på noget, det er fjernsyn for dig. Og 19.20, en programoversigt.